Landskoret søger altid nye sangere, men for at blive optaget, skal du til en optagelsesprøve. Der er fire punkter i optagelsesprøven. Først skal du synge en af de her tre sange. Enten den her. I østen stiger solen op. Eller den her. En yndig og fødefuld sommertid. Eller den her. Lysets engel kommer glans. Bagefter lytter vi til, hvor højt. Na, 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 na. Og hvor dybt. Na, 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 na. Du kan synge. For at placere dig i den stemmegruppe, hvor du klinger allerbedst. Det tredje punkt er, at du skal synge nogle små melodifraser efter klaveret. For eksempel sådan en som den her. Til sidst skal du synge en sang fra bladet. Vel at mærke en, du ikke kender. Men bare rolig, vi leder ikke efter sangere, som allerede er 100% perfekte. Vi leder efter gode korsangere med en stærk stemme og et stort potentiale. Jeg var sindssygt nervøs inden min optagelsesprøve. Men jeg fandt ud af, at det behøvede jeg faktisk slet ikke at være, fordi det var slet ikke så slemt. Nej, det var slet ikke så skræmmende, som jeg troede, det ville være. Altså, nu er landskåret noget af det bedste, jeg ved. Og det var så fedt at synge der. Ja, det er virkelig sjovt, og det lyder bare rigtig godt. Så kom og vær med. Yes.